dag skal vi have rykket rundt herude i drivhuset, så der vi kan få plantet de planter, vi købte i går. Pina, du skal ikke spise dem. Skal jeg få noget af, hvordan jeg synes, de skal stå i år. Jeg tror, jordbærne skal blive stående. Citrontræerne. Peanut, nej. Citrontræerne får også lov til at blive. Bænken får lov til at blive. Skal jeg rykke den stol herover, tror jeg. Der plejer at være to, men jeg har valgt, at der kun skal være en herinde i år. Vi får ikke sidde herude sammen med det høl. Peanut, lad være. Peanut, nej. Vi skal også have fundet et sted til det limetræ, vi har i pleje. De er vokset. Det her skal fjernes, og så skal jeg have nogle potter til krydderurter her. Men jeg tror, det her bliver den opstillingen i år. Jordbærne er blevet rykket. Peberfrugten derover, eller snackpeberen, og limen kom derover. Bordet blev rykket lidt. Stolen blev rykket. Basilikum får lov til at blive stående. Det gør det blandede træ også. Der er både lime og citron og appelsin på det træ. Det er en sjov podning. Jeg tror, det skal være agurk. Og en tomat. To tomater og en agurk. Her skal vi have plantet krydderurter i forskellige potter her. Ikke Peanut? Peanut? Jeg er lige klar. Og det regner bare for vildt i dag.